Kan man virkelig lave gode penge på noget græs? Skal man selv lægge plader under pres? Skal man købe sine varme lamper på kongres? Eller vente til de kommer på lager som rest? Kan man virkelig lave gode penge på noget græs? Skal man selv lægge plader under pres? Skal man købe sine varme lamper på kongres? Eller vente til de kommer på lager som rest? Kan man virkelig lave gode penge på noget græs? Skal man selv lægge plader under pres? Skal man købe sine varme lamper på kongres? Eller vente til de kommer på lager som rest? Hvis du ruller en joint, jeg ruller to. Fylder lungerne med røg. Det kan du tro, mega vest med boogie blæs. Ja, du kan glo, ikke røre min vaffelgren. For den er god, samler flasker for at ryge. Og rygerne starter på en ny. For tryllende, djævle røg i hjernet. Du vil så gerne, men potten den er min. Nu må du fjerne. Hvorfor gør du ingenting? Ingenting. Din hjerne lyder som en hjemmesklokke, når den siger bingeling. Bummelum og bingeling. Du dum som den tromme, der har stået i det samme tjokkerum. Hvad så, Artner? Hvad? Are you an iceperker? Er du udlænding? Det er din mor. Det er ikke sjovt. Nej. Nej, det er det ikke. Er du dum eller hvad? Slødperker, mand. Roskildeser. Klik, klik. Hold op, David. Lad være. Eller lad være, mand. Prøv at kigge. Prøv lige at slappe af. Prøv lige at slappe af. Skal chill. Nej, prøv lige at slappe af i hele kroppen. Sådan der. Kig. Kig nu fra Sanna. Hvad fanden foregår der? Jesper, løb lige ned efter 2 af det grønne til fra. Og så 10 pakker en karton grønne sissil. Ja. Jesper. Og så 2 kinderæg til børnene. Jesper. Det skal jeg nok få. Du skal snart også begynde at ryge. Det vil jeg ikke, far. Hun ryger. Ikke? Far, det vil jeg Hun ikke. er 10 år gammel. Ikke? Hvad? Og jeg ryger. Ikke? Din mor ryger. Hvem ryger? Og din søster ryger. Ikke? Hvem ryger? Min søster? Ja. Jeg er 10 år gammel, Ja, mand. Og du er 8. Du vil være 8. Jeg tror, at du skal begynde at ryge snart. Ikke? Okay, Og vi skal også snart ud i byen, ikke? Så skal vi finde noget tjal. Så skal vi ryge det, min dreng, ikke? Godt være, at du kun er 8, ikke? Men det er jo stort set et svin, ikke? Det er det galt. Prøv lige at høre musikken til. Helvede du. Eller jeg skal lige. Til stå. Bare lige lidt. Okay. Nej, lad mig nu. Jeg skal bare lige spille dubstep på dem. Nej, jeg bider dig, hvis du beder mig. Stop nu! Så det stikker ud. Skal vi være så rundt med hinanden? Prøv lige at kigge i gang, David. Prøv lige at kigge. David! Tag på mit skridt! Tag på mit skrev, mand! Kasper, jeg får sige, hvad du har gjort. Og pas på bilen. Jesper! Hvem er den her video til? Jesper! Hvem skal vi lave video til? Løb lige ned efter 2 af de grønne til far, og 2 af guddamerne også. Så manden med, ikke Jesper? Jesper. Og så 2 kinderæg med til de små, ikke Jesper? Det er Lasse. Who's your yndlingsnigger? House Negro.
Man burde kunne lukke det fløjt igen. Luk det. Prøv lige at sparke den her flaske. Prøv lige at sparke den her flaske. Nej, nu stopper du. Man kan lave hjemme. Hvad? Nå, au, du er lidt tung. Prøv lige at sparke den her flaske. Løs! Så sparker du bare på låret. Fortæl lige igen. Det er fordi... Nå, okay. Det er sådan... I går, der Lad være. Der havde jeg en flaske i hånden. Og så sagde jeg til Linnea, prøv lige at slå til den her flaske. Prøv lige at slå til den her flaske. Og så Forklar det nu, mand. så stod hun efter flasken. Og så ramte hun handen, og så tænkte jeg, hey, det er sgu da meget sjovt. Og så hello. Hi, mother. Jeg har været herhjemme. Nå, sorry. Det ved jeg ikke. Det har bare ikke hørt det så. Det er Linnea. Og andre. Lad nu være! Seriøst, jeg gik overskue, hvis du gør det der. Jeg slår dig. Hvad siger du, mor? Du skal ikke slå piger. Jeg har ikke tisset i din seng. Nå, nej, det var ikke det. Hvad? Jo, det var. Vi tager afsted sådan lidt i 9 eller sådan noget. Ja. Eller jeg tager afsted sådan... Er du hund? Hvor tid tager vi afsted? Halv 8. Se. Det er ikke sikkert, den lugter helt fantastisk, den der. Ej, det kan jeg ske. Taxa. Som det plejer. Jeg har slet ikke flere penge. Jeg har kun lige nok til at tage til Odense. Nej. Og en masse på de andre. Jo. Ja, skolen kan jo se til Odense. Og så... Jeg var ikke lige sådan, sidste gang, altså i torsdags, der tog vi selv en taxa. Ja. Yeah. Fordi vi var mange. Vi var 10 mennesker. Det er vi også jo. Så. Skal jeg det? Prøv at høre den her lyd på ryggen her. Hvorfor det? Ellers finder jeg bare på skolen. Ellers finder jeg det bare på skolen. Nej.